I dag der skal jeg farve mit hår, fordi det virkelig trænger, og fordi jeg skal på ferie i weekenden. Jeg har vitterligt ikke farvet mit hår siden Gamebox, hvilket var i midten af april måned, så det er virkelig hvad jeg var op over. Når jeg farver hår, så bruger jeg mit eget hårfarvningssæt, da jeg føler, at jeg har mere kontrol over, hvor farven den ender henne. Og jeg kan bruge den her børste direkte på mine udgroninger, og jeg starter med dem, da de har brug for allermest behandlingstid. Efter det så masserer jeg simpelthen bare farven ind i mine længder. Jeg er sådan rimelig rodet med det, så der er ikke rigtig sådan noget step by step her. Før Gamebox, der klippede jeg også rigtig meget mit hår af, fordi eftersom jeg er en person, der farver sit hår flere gange om året, så bliver det bare virkelig skadet. Jeg er stadigvæk ved at finde ud af, hvad for nogle hårprodukter, der passer godt til min hårtype, men hvis der er interesse for det, så kan jeg prøve at lave en video om, hvilke produkter det er, because a girl's girl doesn't gatekeep. Jeg farver også min øjenbryn med den her hårfarve, for at få det til at se lidt mere naturligt ud. Normalt så gør jeg det med en vatpind, men det havde jeg ikke lige, så jeg brugte bare mine fingre. Efter jeg har farvet alt mit hår, så lader jeg det sidde i cirka 45 til 50 minutter, og så vasker jeg det ud. Og det her, det er simpelthen det færdige resultat. Det her, det er lidt en anden format kontra hvad det jeg plejer at lave af content, så hvis man godt kunne lide det, så glem ikke at give mig et like, eller et follow, eller et subscribe, eller whatever. Jeg vil sætte virkelig stor pris på det.